Hej, mit navn er Claus Mathisen. Velkommen til Hair by Hair. Jeg vil godt byde dig indenfor på mit kontor. Det første kunden gør, er at bestille tid til en konsultation. What do you have in mind? Just a normal hairline. A normal hairline? Yeah. Okay. What's a normal hairline for you? It's like every other people. Because I ask you because it's every man has a different thing in mind, and I have to know what you have in mind. Okay. Yeah. This will look very nice because we're gonna stay up to here. We're gonna stay up to here. Yeah. And this area will look okay. The directions will be like your original. So here they will go like this. Here they will go like this. Here we start going like this. So it will look more than it will release, lower than the line. Yeah. Okay. That's very good. So, Thank you. very nice to meet you. Hvem er de typiske kunder, der kommer her til Hair by Hair? En typisk kunde er en mand på et sted mellem 20 og 60 år. Og med problemer for 7 ud af 10 mænd med at tabe hår, så er der en del kunder at tage af. Og hvad så med kvinder? Kvinder har et større og større problem med hårtab. Derfor får vi flere og flere kvindelige kunder. Og hvor hårtransplantation kan være en reel løsning? Det må man sige. Welcome Michael. Today is a big day. Selve transplantationen foregår i stille og rolige omgivelser på Helios Klinik i Hellerup. Kunden bestemmer selv, om transplantationen skal være full shave eller non-shave. Først lokalbedøves donorområdet, hvorfra udtrækningen af donorhårene foregår, og det gør overhovedet ikke ondt. Så snart donorhårene er ude, bliver de gjort parat til indsætning af lægens assistent. Det er et præcisionsarbejde udført af nogle af verdens allerbedste kirurger inden for området. Nå Michael, gjorde det ondt? Nej, det må jeg sige. Det er jeg faktisk overrasket over. Det gjorde det ikke. Okay, der var ingen smerter overhovedet? Overhovedet ikke. Altså de der første stik, dem kan man selvfølgelig mærke, ja. Men resten af det var helt, det gjorde slet ikke. Okay. Men det er jeg jo glad for at høre. Det var ikke engang ubehageligt eller noget, så det var fornemt. Der kommer en lille pause nu. Vi skal ud og have noget at spise. Okay. Derefter så går vi i gang med at implantere hårene bagefter. Okay. Hair by Hair holder dig informeret om proceduren under hele transplantationen. Så Michael, nu er det tid til at få sat hårene i. Ja. Er du klar? Ja, selvfølgelig. Okay, han skal lige lokalbedøve dig, og så begynder hele proceduren med at sætte hårene i. Det lyder godt. Ja. Og så kan vi jo bare afvente og se, hvor flot du bliver bagefter. Ja, det glæder jeg mig til. Det er godt. Hvad adskiller Hair by Hair fra andre klinikker? Frem for alt har vi en af verdens allerbedste læger, og så er vi meget omhyggelige med at afstemme kundens forventning. Så Michael, så er det overstået for i dag. Det har været en lang dag. Det må man sige. Ja, på toppen af dit hoved kan du nu se det nye resultat. Ja. Det er de hår, der kommer til at vokse ud. Jeg er forhåbentlig. Ja, det må jeg sige. Det er jeg glad for at høre. Det er jeg glad for. Vi går ind på kontoret, og så får du lige sedlerne med hjem. Ja, okay. Jeg ved af egen erfaring, hvilket fantastisk resultat man kan opnå. This is a lifetime investment. I was that bald. Det er en investering for resten af livet. Jeg var virkelig så skaldet.